Hej, mit navn er René Sørensen. Jeg er skriftdesigner og er med i Typed for en platform for skriftdesign. Her fra den 1. til den 5. juli, der afholder vi den første årlige sommerskole for skriftdesign i Aarhus. Det bliver 5 intensive dage, hvor vi dykker ned i klassisk skriftdesign, men også kalligrafi, skitsering og hvordan man begynder at bygge en skrifttype, så den kan blive en professionel font i sidste ende. Der er stadig nogle få åbne pladser tilbage, så jeg vil opfordre alle, der har en mindst interesse inden for skrift, til at tjekke det ud og søge.